Hvad kan der ske? Vi er i Sydfrankrig. Ja. Skål. Skål. Ja, den er god. Hold da. Hallo? Hej, skat. Det er mig. Hej, Lydia. Det er jo stadig sover. Nej, jeg har været oppe længe, skat. Nu så, jamen... Hvad? Du lyder forkert. Jeg er lidt forpustet. Jeg ligger lige og tager armbøjninger. Hvad?